Jeg vil prøve at vise nogle eksempler på, hvordan man kan løse nogle af de opgavetyper, der indgår i den anden tilgængelige aktivitet. Det jeg har gjort indtil videre, det er at åbne alle opgaverne i min browser. Så man kan se det meste af det herinde. Jeg skal lige have flyttet lidt rundt på det her. Og så vil jeg ellers bare begynde at løse opgaverne fra en kant af og se, jamen hvad får vi ud af de forskellige ting. Det første opgave, det er at omskrive det udtryk her med 3 opløftet i 8, delt med 3 opløftet i 4. Og det er to potenser, man trækker fra hinanden, eller man deler med hinanden, og det er det samme, som hvis man havde sagt 3 i 8. gange med 3 i minus 4. Minus, fordi den står nede i nævneren. Og har man to eksponenter, der bliver ganget sammen med samme grundtal, i det her tilfælde 3, så må man lægge eksponenterne sammen, og derfor må resultatet være 3 opløftet i 4. Så langt så godt. Så kan jeg prøve at tage næste spørgsmål i samme stil. Det er stort set det samme, som vi gjorde før. Vi har 3 i 12. Vi skal gange med 3. I minus 12. Og hvis vi lægger de her to eksponenter sammen, så får vi 0. Altså så er 3 i 0. Det er det samme som 1. Men i opgaven der beder de os angive det her på formen 3 opløftet i et eller andet tal, så det må være 3 opløftet i 0. Godt. Det var lige to eksempler på den første opgavetype her med at anvende eksponentregler til at evaluere udtryk. Godt. I den her, hvor vi ser på egenskaber og eksponenter, så skal vi beskrive, hvad størrelsen af det her tal er. Om det er mindre end minus 1, større end 1, eller om det er et eller andet sted mellem 0 og 1. Og hvis vi ser på den første her, så har vi 9 i minus 4. Det er det samme som 1 over 9 i 4. Og en del med et eller andet positivt tal, der er større end 1, det er 9 i 4 værre, så får vi et tal, der er mellem 0 og 1. Så det må der være det første svar. Så har vi minus 9 opløftet i tredje. Og det er det samme som minus 9 gange med sig selv 3 gange. Så vi ender med at få 3 minuser, der bliver gange sammen, så det giver alt i alt et minus, og så har vi 9 i tredje. Så det bliver et tal, der er mindre end 1, eller mindre end minus 1. Så har vi den her størrelse, minus 9 i minus 4. Så er det, må være det samme som 1 over minus 9, og så skal vi have taget det i 4. Og det ganger vi et negativt tal med sig selv et lige antal gange, så får vi en positiv værdi. Så vi har et del med en positiv værdi, der er større end 1, så får vi den her værdi mellem 0 og 1. Så har vi minus 9 opløftet i 6. Sådan her. Og ja, igen, minuset her, det bliver gange sammen et lige antal gange, så minuset forsvinder, så er vi tilbage til 9 i 6. Det er helt klart et positivt tal, der er større end 1. Og så har vi den sidste her med minus 9 opløftet i 7. Det er næsten det samme som det her, bortset fra at vi skal have gange minus 9 på en gang til, så det bliver minus 9 i 7. Og det er et negativt tal, der er mindre end, end minus 1. Og så er det ellers bare et spørgsmål om at få krydset af. Den første, det var mellem 0 og 1. Det her, det var mindre end minus 1. Den mellem 0 og 1. Den her var større end 1. Og den her var mindre end minus 1. Sådan der. Og så det vi skal gøre her, det er at finde det samme udtryk, eller finde udtryk, der har samme værdi som 1 delt med 4. Det skal så ganges med sig selv 3 gange. Og vi kan lige prøve at tage den en af gangen.
den her en. Ups. Jeg må bare ikke tegne herop. Har vi en delt med 4 i tredje. Det er det samme som en delt med 4 gange 4 gange 4. Og det passer godt nok det, vi har fået heroppe i opgaven. Det er også det samme som det udtryk her. 4 minus 3. Det er det samme som at tage 4-tallet og sætte ned under brøkstregen, under et 1-tal, og opløfte det 3. Den her størrelse, det er også en måde at skrive det samme på. Der har vi hele brøkken, der så bliver opløftet i 3. Så det giver også samme værdi. Mens den størrelse her, 4 i 3, det er det samme som 4 gange 4 gange 4. Og det er altså ikke det samme. Så det næste vi skal prøve at se på, det er hvordan vi kan forsimple forskellige rationelle udtryk, hvor vi anvender vores viden omkring potenser. Jeg skal lige have aktiveret noget at tegne med. Det har jeg her. Så vi starter med at have et udtryk, der hedder 84 a i tredje, og så har vi 14 a i femte. Og hvis jeg skal have nogle ting til at gå ud med hinanden, så skal jeg finde dem både fra oven og fra neden. Og jeg kan begynde at lede efter forskellige ting. Det første jeg bemærker, det er, at 84 er et lige tal, og det er 14 også. Så jeg må kunne skrive 84 som 2 gange 42, så gange a i tredje. Det her op, det må have samme værdi som tælleren i brygden herovre. Tilsvarende må nævneren herovre også være 2 gange 7. Så får jeg den der faktor 2 ud. Og så har jeg a i anden gange a i tredje. Og så kan jeg ellers gå på jagt efter ting, der ligner hinanden. Og så sige, at de her to tal er gået ud med hinanden. Så de er væk. Det her a i minus tredje, eller a i tredje, går også ud med hinanden. Og så har jeg nu et udtryk, der hedder 42 delt med 7 gange a i anden. Og vi kan faktisk fortsætte lidt længere, fordi 7 går op i 42. Fordi 42 kan skrives som 6 gange 7. 7 a i anden. Så har vi de to 7-taller, der går ud med hinanden. Og så er vi nede på, at vi har 6 delt med a i anden. Så må jeg se, hvordan vi kan få tastet det ind. Så det bliver 6 delt med a i anden. Og det ser ud til, at den forstår det, vi skriver. Det var det. Så langt så godt. Vi kan prøve at tage næste spørgsmål i samme stil med det her. Der har vi så noget med 132 a i tredje delt med 144 a i femte. Så i første omgang så er det let at se, at a i tredje delt med a i femte, det må blive noget med a i anden. Der er ikke nogen grund til at skrive det ud, som vi havde gjort før. Det er jo stort set det samme. Så kan vi også prøve at se på tallene her, om vi kan skrive det på en lidt anden måde. Og der burde være en mulighed. Umiddelbart kan jeg se, at 2 går op i tallet heroppe. Så det bliver noget med 2 gange. Så skal man sådan lige ryste ud lidt. Det må være 66 for oven. 2 gange 60, det er 120, plus 2 gange 6, det er 12, så passer det. For noget der har vi så 2 gange, hvad er det, 72, så stemmer det. Så kan de her to ting gå ud med hinanden, og så har vi den her a i anden for noget. Så kan vi gøre det en gang til. Igen hive to tal ud, så har vi 33 gange 2, delt med 2 gange 36 gange a i anden. Og igen kan totalerne gå ud. Nu går 2 ikke op i den her længere, så må vi jo ty til det næste tal, 3, der så går op. 3 gange 11 for oven. Vi har 3 gange 12 gange a i anden for neden. Og 3-tallerne går ud med hinanden, og så ender vi tilbage med 11 delt med 12 a i anden. Så lad os prøve at tage os det ind. Sådan der.
Den kunne jeg også finde ud af. Så kan vi prøve at køre videre med de her forsimpling af udtryk med ved hjælp af eksponenter. Og lad os bare prøve at se på, hvad der sker. Der har vi prøvet at sætte flere udtryk ind i hinanden, så der er egentlig flere regler, der skal anvendes. Hvis vi ser på nævneren eller på tælleren først, så har vi A. Jeg skal lige have her til at tegne på den. Så har vi noget med A i femte, og så det hele skal opløftes i minus 4. Og har vi ting, der bliver skrevet på den her form, altså med A opløftet i B, og så det hele skal opløftet i C, så er det det samme som A opløftet i B gange C. Så den her regel kan vi bruge hernede, og så får vi, at A skal i minus 20, for det der står i tælleren. Så kan vi prøve at se på nævneren. Der har vi A, R i femte, og så er det hele i minus 3. Og vi kan næsten gøre det samme. Egentlig så omskriver jeg det først til a i minus 3. Og r i femte. Og det hele er den her i minus 3. Så jeg tager den her potens ind i parentesen, hvis man kan sige det sådan. A i tredje der er der ikke så meget at gøre ved. Og r i femte i minus 3. Det må så være noget med a i minus 3. gange r i minus 15. Så langt så godt. Så mangler vi at få delt de her to tal med hinanden, så vi har a i minus 20 for oven, og vi har a i minus 3 og r i minus 5 for neden, eller 15 for neden. Når jeg så tager noget nedenfra og flytter op, jamen så går det fra at have en negativ eksponent til at blive positiv. Så vi kan sige a i minus 20 gange med a i 3, det bliver så a i minus 17 gange med r i minus 15, der bliver op til r i 15. Sådan der. Sådan der. Og det er den også godt tilfreds med. Vi prøver at køre videre med en opgave i samme stil. Der har vi så a i fjerde opløftet i femte. Så tælleren, den må blive noget med a i 20. Fordi vi har 4 gange 5. Og i nævneren, hvad får vi der? Der har vi a i anden, eller a i fjerde opløftet i minus anden. Så det må være noget i a i minus 8. Og vi har z i minus anden opløftet i minus anden, så det må blive z i fjerde, fordi minus 2 gange minus 2 giver 4. Og så er det spørgsmål om, vi skal have delt de her to tal med hinanden. Så a i minus 8 bliver til a i plus 8. A i 20 gange a i 8. Så det er i hvert fald noget med a i 28. Og så har vi z i fjerde for neden. Det bliver til sæt i minus 4 foran. Så. Så det må blive det her udtryk her. Godt. Og så lidt i forbindelse med eksponenter, så kan vi også prøve at se på logaritmer. Det vi skal tage fat i her, det er, at vi skal bestemme totalslogaritmen til 16. Og det er egentlig et andet måde at stille spørgsmål på. Hvor mange gange skal 2 gange med sig selv, før det giver 16? Vi kan jo prøve af 2 gange sig selv en gang. Det er 2 gange 2, så er det på 4. 3 gange, så er det på 8. Og 4 gange, så er det på 16. Så vi kan sige 4. Vi kan sige 8, og vi kan sige 16. Og så tæller vi 1, 2, 3, 4, og så må resultatet være, at totalslogaritmen til 16 er 4. Godt. Lad os lige prøve at se, om vi kan komme videre med det her.
Nu bliver så bedt om 2-tals-logaritmen til 32, og der kan vi lave samme nummer igen med at 2 gange sig selv en gang, det er 2. Så har vi 4, 8. Nu skal jeg lade være med at sige noget, mens jeg skriver. Vi har 2, vi har 4, vi har 8. Så har vi 16. Og så har vi 32. Så der er vi oppe på 5. Og så kan vi lige prøve den sidste her med 11-talslogaritmen til 121. Så hvis vi siger 11 gange med sig selv en gang, det giver 11. 11 gange med 11, det giver 121. Altså det tal, vi er ude efter. Så 11-talslogaritmen til 121 må være 2. Sådan der. Så kan vi også prøve at se på nogle lidt svære logaritmer, og hvordan man kan beregne dem. I det her tilfælde er det et spørgsmål om, hvor mange gange vi skal gange 16 for at få 2. Og det bliver sådan lidt søgt at gøre det, fordi 16, 0 gange så er det bare 1, og har vi 1, jamen, så har vi 16. Så vi skal finde et eller andet tal, et eller andet sted mellem 0 og 1. Og ja, hvordan gør vi nu det? Vi kan så prøve at gå den anden vej rundt og sige, hvis vi ved, at 16-tals logaritmen til 16, den er 1. Vi ved også, at logaritmen til et eller andet tal lad os bare sige 2 opløftet i b, det er det samme som b gange med logaritmen til 2. Sådan der. Der skal lige gå 16, stå 16 hernede. Så hvis jeg nu kan finde ud af, hvilket b, der skal stå her, for at det her ord giver mening, så, eller for at jeg kan få logaritmen til at give 1, så kan det være, at jeg kan løse det her ord. Og så kan jeg prøve at se på, jamen b, hvad ender vi med at gøre? Vi har 2, 4, 8, 16, så hvis vi sætter b til at være 4, fordi hvis vi ganger 4 sammen, eller 2 med sig selv 4 gange, så får vi 16. Så må 16-tals logaritmen til 2 opløftet 4 være det samme som 1, fordi den her værdi den er 16, og det ved vi herfra, det er 1. Når vi så har logaritmen til det, men det må så også være 4 gange logaritmen, 16-tals logaritmen til 2. Og så mangler vi egentlig bare at isolere den her størrelse. Det kan vi gøre ved at tage 4-tallet her, dele med herover, og så får vi en fjerdedel. Sådan der. Så det kan vi prøve en gang til. Nu er siden så lidt dum at stille præcis det samme spørgsmål en gang til. Men nej, nu har den byttet om på 2 og 16. 2-tals logaritmen til 16. Hvor mange gange kan vi gange 2, for at vi får 16? Så 2 gange 2 gange 2 gange 2. Det er 2, 4, 8 og 16. Så 4 gange. Fordi vi har 4 totaler. Godt. Og så tror jeg, vi har her fat i den sidste opgave med logaritmer. Men lad os lige prøve at se, hvad vi kan gøre ved den. Det er sådan, når man har to logaritmer og lægger dem sammen. Lad os bare sige log a. Og lægger log b til den. Så er det det samme som logaritmen til de to tal gange sammen. Og det kan vi jo umiddelbart prøve af her. Vi har logaritmen til 2 plus logaritmen til 4. Så det må så være logaritmen til 2
gange 4, altså logaritmen til 8. Sådan der. Og vi kan gøre det samme her. Det er samme eksempel med 2 og 5, hvor jeg så kan få lov til at gange dem sammen, så resultatet må så være logaritmen til 2 gange 5, altså logaritmen til 10. Så det herovre. Og så lige for at vise et eksempel, hvor man trækker den fra hinanden. Det er næsten det samme, vi gør, men når vi har to ting, vi trækker fra hinanden, eller to logaritmer, vi trækker fra hinanden, så er det det samme som logaritmen til forhold mellem dem, med a delt med b. Sådan her. Så i det her tilfælde, der har vi logaritmen til 8 delt med 4, altså logaritmen til